det, så skal man måske lave lidt op eller lidt rette lidt eller et eller andet, ikke? Men, jo. Men, er det det, man kalder for en lommekamera? Men, ja, det er. Du fylder ikke mere end en pakke cigaretter, der blev kørt over. Jeg havde en kæreste i 2006, og vores forhold... Ej, har du ikke sådan en jævn? Jo, nej, skifter det er ikke sådan. Nu skal jeg holde op med at sige det 2006, fordi så ved folk, at det er mere. Det skal jeg lige holde op med at sige. Det gør jo ikke noget med dig, du kender mig jo. Men, men altså, jeg forsøger at tale lige så meget hurtigt som dig. Det lykkes næsten. Men, det er godt, du ikke har gebist, fordi så vil jeg bare... Men vi har sådan... Hvad var det, din mor sagde til dig om det engang? Nå, det snakker jeg. Ja, det kan jeg stadig. Hun siger så meget sygt. Men det korte er langt. Skal jeg gentage det? Nej. Okay, sådan er det. Jo, hvad var det, hun sagde? Jo, det er rigtigt.